Velkommen til video nummer 2 om analytisk kemi på kemi på A-niveau. Den her video den skal dække gaskromatografi og HPLC, to metoder, som både kan bruges kvalitativt og kvantitativt. Og de benytter sig jo begge af hovedkonceptet i sådan al kromatografi, som vi også så på i den første video om TLC-analyse, nemlig at man har en eller anden blanding af nogle stoffer, og i den blanding vil der være forskellige stoffer, som man gerne vil have delt fra hinanden i nogle fraktioner. Og det gør man ved at lave det her stof løbe gennem det, man kalder en stationær fase. Og man lader det løbe sammen med et andet form for stof, det som man kalder den mobile fase. Og så fordi at stofferne, som man har i sin blanding, vil have forskellige gennemløbstider på den her stationære fase, så kan man ligesom skille dem ad. Så det er hovedkonceptet og gælder også i gaskromatografi. Og gaskromatografi kalder man nogle gange bare forkortet for GC. Og man kan sige, at det bruger det her princip analytisk både kvalitativt og kvantitativt. Og det, som ligesom er hovedpointen med gaskromatografi, det er, at man skal bruge det på nogle molekyler, som rimelig nemt kan komme på gasform. I gaskromatografi, der vil den stationære fase, den vil blive udgjort af sådan et rør, som man også kalder for en kolonne. Og den fase, som ligesom vil sidde på den stationære fase, den kan enten være en væske, eller den kan være fast. Og det giver ligesom anledning til at splitte gaskromatografi ind til det, man kalder gas-liquid chromatography og gas-solid chromatography. Så der er ligesom to underkategorier her allerede. Kolonnen her, den stationære fase som sagt, den skal altså have et eller andet materiale, og det fungerer typisk på den måde, at det er sådan en eller anden form for rør, og så putter man ligesom noget ind i det rør. Og der findes dybest set sådan to forskellige måder at gøre det på. Man kan enten ligesom pakke en kolonne, hvor man har et eller andet materiale, man putter ind i rør, og så koder man ligesom det med den stationære fase. Eller man kan lave det, der hedder en kapillær kolonne, hvor den stationære fase altså sidder på indersiden af det her rør. Og røret er ganske overdrevet her. Det er normalt meget, meget, meget småt. Sådan så, at man skal ikke tænke, at der er en masse plads, hvor der ligesom kan løbe alle mulige andre ting rundt på. Men det betyder også typisk, at de her kolonner er rimelig lange, så man har dem normalt sådan skruet op i sådan en helikstruktur. struktur, og de kan godt være sådan noget 10 meter lange eller sådan noget. Så, sådan kan de se ud. Polariteten af det her materiale, som man ligesom har i den stationære fase, det kan man dybest set variere, for man kan variere, hvorfor en materiale man laver det af. Det er meget typisk at bruge sådan nogle polymerer af silikoneolie, som ligesom er sådan nogle silicium-oxygen polymerer og så med nogle ting på siderne. Og dybest set så kan man også variere deres polaritet ved at sætte forskellige ting på siderne. To meget anvendte sådan monomer, man bygger de her polymer op af. Det er sådan en uh, siloxan, som ligesom er sådan hovedkomponenten her. Og så kan der fx være sådan to methylgrupper på, så bliver den meget upolær, hvis man gør det. Ellers så kan man tage sådan en her, hvor man både har en phenylgruppe og sådan en cyanopropylgruppe her med sådan en cyanidgruppe heroppe. Og cyanidgruppen er ret polær, så den her Højere. Den vil være en rimelig polær kolonne, og man behøver ikke tage den ene eller den anden, man kan også ligesom kombinere dem her og lave sådan nogle kombinerede polymerer, hvor man tager måske 50-50 eller 25-75%, når man nu har lyst til det. Man kan dybest set designe kolonnen efter det, og man kan købe rigtig mange forskellige varianter. Den mobile fase, ja, den er lidt mere simpel. Den kan sådan set bare være ikke-reaktiv, og det skal være en gas. Og der er to sådan meget oplagte kandidater, man typisk bruger til det. Det kan være dinitrogen eller helium. Når man skal lave en gaskromatografisk analyse, så tager man dybe set sit stof i sådan en lille kanyle og sprøjter ind i et rør. Så skal man selvfølgelig putte noget af den her mobile fase, ens gas ind i røret, kolonnen, som jo var ens stationær fase. Det foregår også normalt inde i en ovn, så man har dybest set også sådan en temperaturregulering, man kan arbejde med, hvis en stof ligesom flyder for langsomt eller for hurtigt igennem, kan man skrue op og ned for temperaturen. Man skal selvfølgelig også lave en anden form for måling, og det er der flere forskellige sådan apparater, man ligesom kan sætte til at være detektor for. Det er meget normalt at bruge det, man kalder for et massespektrometer, som vi dækker i den næste video her i den analytiske serie. Man kan også bruge noget, der sådan ligesom laver flammeionisering, hvor man ligesom flammer sine komponenter op og se, hvordan de opfører sig sådan. Eller noget, der måler varmeledning, fordi forskellige stoffer jo også har forskellige varmekapaciteter. Så, lad os lige prøve at se på det. Man starter altså med at tænde for gassen, man skal have igennem sin kolonne. Og så når den ligesom begynder at fylde kolonnen, så kan man putte sit stof ned heri. Og så vil det jo løbe igen, alt afhængig af, hvor godt det ligesom hænger fast på den stationære eller den mobile fase. Og det kan man så måle nogle signaler på hernede i enden. Og hvor lang tid det er om at løbe igennem, det er det, man kalder for retentionstid. Og når der ikke er mere stof, så kan man så stoppe sin kolonneprøve. Så har man sine komponenter, og det vi så her, det var jo, at de her sådan blå komponenter i vores stof, det var det, der løb hurtigst igennem vores kolonne. Så kom de røde, og så kom de her lyserøde. Og det er en meget fin pointe at bemærke sig, at jo mere stof, der ligesom kommer igennem, jo højere et signal, jo højere et udsving får man selvfølgelig også. Men man skal passe lidt på med at lave sammenligning mellem stofferne, for det kan jo godt være, at de forskellige stoffer ligesom har forskellige egenskaber i forhold til det, der bliver målt på. Men man har sådan en udsvingsprøve her, og hvis man vil lave en kvalitativ analyse, så handler det jo så om at finde ud af, hvad er der så ligesom i ens prøve her. Og det man dybest set gør, det er, at man tager nogle referenceprøver, hvor man ligesom måler bare på nogle kendte stoffer og ser, ja, hvornår svinger de så ud. Og deres peak kan selvfølgelig meget højere, fordi man måske måler meget mere af stoffet. Men hvis man så laver for eksempel sådan to referencer til den her prøve, så kan man jo tjekke, hvordan ser retentionstiden på det her orange stof. Den er sådan lidt over 7 minutter. Der har vi jo ikke noget peak i vores prøve, så der er nok ikke noget af det her orange stof. Og det blå stof her, det har et peak på 2 minutter. Og der har vi så også et peak her. Så et meget godt bud kunne være, at der er noget af det her blå stof nede i vores prøve. Hvis ikke det er nok for en at vide, hvilke stof man har rent kvalitativt, så kan man også lave en kvantitativ bestemmelse af stoffet, altså hvor meget der er i ens prøve. Og det handler dybest set om at prøve at finde ud af, hvad sammenhængen er mellem sådan det udsving, man får, og den mængde af stof, man har tilsat i ens reference. Så man skal lave nogle flere målinger. Og det man vil kigge på, det er hele det her signal, så det vil sige, at man skal kigge på arealet af det udsving, man får, ikke bare højden af det. For det kommer jo alt sammen for noget med stoffet. Og det vi så dybest set gerne vil, det er forhåbentlig at få en, en PC til at fortælle os, hvor stort er det her areal, og hvis ikke man kan det, så kan man lave et spændende matematikprojekt, hvor man prøver at finde nogle funktioner, der rigtig pænt kan beskrive, hvordan den her graf den ser ud. Men lad os bare sige, at vi har en PC til at fortælle os, at det her signal har et areal på 1,87, og det er altså 100% af den prøve, vi ligesom har mål på i referencen her. Så kan vi jo tage og fortønne den her referenceprøve, vi ligesom har, til nogle sådan kendte mængder i forhold til den første prøve, vi ligesom havde og så lave lignende målinger på vores gaskromatograf. Den her sammenhæng, den kan vi så prøve at plotte, og det viser sig ganske ofte, at det er en linær sammenhæng mellem de her to ting, altså arealet, vi har for vores signaler, og så det indhold, vi har. Og indholdet, det behøver ikke at være procent, det kan jo også være, at man har målt sådan, hvor mange gram per mol der er stoffet, eller hvor mange mol per liter, der er stoffet, eller hvad det nu måtte være. Men jeg har lige bare taget procent for at vise det. Og det her, det ser selvfølgelig rigtig fint ud, er jernværdien er flot, det ser ikke ud til at svinge ud på nogle mærkelige måder. Og det vi dybest set så kan gøre, det er jo så at vende tilbage til sådan den oprindelige prøve, vi havde og sige, okay, så vil vi gerne lige have arealet af den her signal, som ligesom vi vidste var den blå reference få en PC til at regne den ud, og lad os sige, at den er 0,67, så kan vi jo bruge vores fit heroppe fra, og ligesom bare indsætte i den formel, på denne her måde, og så finder vi ud af, at det er 35,852, hvilket altså, når man runder af til de rigtige antal betydende cifre, vil give, at der er 36% af den reference, man ligesom havde her til at starte med. Og som sagt, hvis ikke man så allerede havde noget, der var i mol per liter, eller gram per liter, eller hvad man nu har, så kan man jo bare regne om til det, ud fra den referenceprøve, man har. Og så til en anden, men meget relateret analysemetode, High Performance Liquid Chromatography, HPLC, som man kalder det. Der er aldrig nogen, der siger alt det der. Og det er ret relateret til gaskromatografi, der er ret mange ting, der er ens, der er også nogle ting, der er forskellige. En forskellighed er blandt andet, at ja, hen ved gaskromatografien, der bruger man så med en gas som mobilfase, og ved den her Liquid Chromatography, der bruger man så med en væske. Kæmpe surprise. Den stationære fase vil normalt i gaskromatografien være en væske, den kunne også godt være fast, og det er så omvendt hen ved HPLC'en, der er det typisk et fast stof, man bruger nede i kolonnen, det kunne også godt være en væske. Og detektoren, ja, man kan bruge masse til dem begge to, men ellers så vil det her med at lave flammeionisering eller varmeledningsmåling, det vil være noget, man bruger på gaskromatografen, men til HPLC'en, der kan man så tilføje et spektrofotometer eller et refraktometer. Og så er der også nogle ting, der ligesom er særkendetegnende. hvordan andet så er der ligesom en ovn henne på gaskromatografen, som man kan skrue op og ned for temperaturen, og også justere gennemløbstiden der. Og her hen i HPLC'en, der skal man ligesom afgasse den væske, man bruger til at løbe igennem, fordi man meget gerne vil undgå, at der ligesom er luftbobler, der ødelægger signalet. Ved HPLC'en, der er den her kolonne, kan vi lige snakke lidt mere om, for den er sådan lidt sjov og speciel. Den er jo et meget mindre end den, man bruger i gaskromatografen. Det er måske sådan 20 cm eller sådan noget, hvor de i gaskromatografen godt kunne være 10 meter lange, 50 meter lange. Så meget mindre. Og de er typisk pakket og består typisk af et polært stof, mens den mobile fase, man ligesom lader løber igennem som væske, den er typisk upolær. Og hvis man gør det på den måde, så er det, man får det, det, man kalder en normal fase HPLC. Man kan også godt gøre det omvendt. Det kræver jo bare, at man kører en anden kolonne og tager en anden væske, og man kan også godt lave mellemting. Det kan man jo justere alt efter, var for nogle stoffer, man gerne vil prøve at separere med hinanden. Men der findes også nogle ret sjove kolonner i HPLC. Blandt andet så findes der kolonner, der ligesom kan filtrere på baggrund af størrelserne på de molekyler, man bruger. Og det, der er dybest set er trække der, det er kolonnematerialet. Det er sådan noget sådan rimelig porøst materiale, hvor at sådan små molekyler ligesom kan gemme sig kortvejs øh, kortvarigt sådan på overfladen af dem, eller decideret måske sådan løbe ned i et hul, og så ligesom komme ud på den anden side. Og det gør ligesom, at de bruger længere tid på at løbe igennem materialet, mens at de større partikler, de ikke passer ind i de her huller og udhulinger. Så det er en lidt sjov ting. Man kan også have et kolonnemateriale, der er kiralt, hvor man dybest set så kan bruge det til at skille R- og S-former for eksempel af de samme stoffer. Det kan også være vældig handy, for det er ellers meget svært at skille kirale molekyler, som er ens fra hinanden. Og så findes der også nogle kolonner, som ligesom er sådan jonbyttende, så der kan man dybest set have sådan, at nogle ioner, man har i ens materiale, den kan blive byttet ud med nogle andre, der sidder i kolonnen, og så bliver der selvfølgelig en højere gennemløbstid for dem, hvis ikke de bliver sådan permanent siddende faktisk. Så det er nogle af de forskelle, der er, men ellers så måler man ligesom et signal og med et peak på den samme måde, og kan bruge det både kvalitativt og kvantitativt. Og det var, hvad jeg havde at byde på i den her video. Følg med i den næste, hvor vi skal se på massespektrometer, eller gå ind på hjemmesiden og se noter, quizzer eller meget mere. Og tusind tak til Novo Nordisk Fonden for at have støttet Anibus-serien her.